hvis man er i tvivl, om man har givet sig det, man skulle for at blive kvalificeret, og tænkt, jeg ser lige, om ikke jeg skal bruge mine kræfter på noget bedre, så er det nu, man skal bruge sine kræfter, og det er nu, man skal bruge sit overskud. Mobilisere alt det, man har. Vi har en kollega, der er såret. Nu kommer vi kraftedeme af med gear. Giv den alt, hvad den overhovedet kan trække. For det er her, det tæller. Det er det her, vi måler på. Hvis vi skal nå at redde ham ind på banen, så skal han til at forstå, at der er nogle spilleregler, han også skal spille efter. De tilbageværende 36 kursister har nu været i gang i 22 dage. Og i dag skal de vise instruktørerne, at de evner at håndtere deres våben til perfektion. Godt, velkommen til SF-banen. I dag der skal vi arbejde lidt videre med det tekniske. I skal have lidt viden og nogle færdigheder i at bevæge jer omkring, gå i skydestilling og håndtere vores våben både med stærk og svag skulder herfra. Så det bliver et vanvittigt godt program. Der kommer madpakker, der er sol, det blæser ikke ret meget. Det kunne ikke være bedre. Fedt. Jeg kan se, det er nyt for dem at gå i skydestillinger. Det er nyt for dem at søge frem i stilling. Vi vil gerne have nogen, der er ret agile, når de søger frem. Der er rimelig fokuseret på, hvad er deres opgave her. De folk, som vi oplever, der er udfordret her på skydebanen, de har en tendens til at være meget langsomme og være meget motorisk udfordret, når de går i stilling. Hvis nu jeg ved, jeg kommer frem, jeg tager mit rifle op og siger, okay, det er kulissen, jeg vil over på venstre side, så vil jeg allerede lave mit skift her. Ja, lige præcis. Ja. Sådan så jeg er bare klar til at angribe kulissen. Ja, lige præcis. Guld, han giver den gas. Han har faktisk været god til at tørtræne, kalder vi det. Tørtræne, det betyder, at man uden at skyde rigtigt, så går man op, så træner man de her skydestillinger, man træner og bevæger sig på den rigtige taktiske måde. Kom indenfor. Tak for det. Hvordan går det? Jamen, en blandet fornemmelse. Jeg tror, det går okay. Ja. Men hvorfor tror du kun, det går nogenlunde? Det er et svært sted at være her. Der er mange forventninger til en. Ja. Der er mange dygtige soldater omkring en, og man kan jo se på de kompetencer, som der underviser en. Det er ikke en eller anden tilfældig legeplads, det heroppe. Der bliver forventet noget af mange. Så jeg vil jo mene, at det vil være lidt arrogant, og så bare sige til sig selv, jamen det går bare super her, fordi det kan altid blive bedre. Ja, altså. Den dag, man stopper med at udvikle, der afvikler man. Det ved du godt. Ja. Nu er der 30 mand på holdet. Sådan cirka i hvert fald. Hvor ligger du hen i, hvis du sådan skal ind og arrangere dig selv her? Hvor ligger du så hen? Altså, jeg håber, at jeg ligger... Nej, jeg vil ikke høre, hvad du håber. Jeg skal høre, hvor du ligger hen. Nummer 5. Nummer 5. Du kan godt køre dig også selv op i top 3. Og du får nogle gode anmærkninger her fra instruktørerne. Kom så. Vi skal ned og nærkomme skydestillinger. Lad nu være med at ligge og sove heroppe. Du har overskud, og du går overblik. Kom nu. Du er et eksempel for de andre med de skydestillinger der. Så bliv ved med det. Javel. Instruktørerne på skydebanen har særlig fokus på kursist nummer 36, Mono. Der har en baggrund som civilingeniør og som tidligere har vist soldaterfaglige mangler på kurset. Det er jo ikke et du, der skal folde sammen. Den skal jo bare krølle sammen. Kom nu bare ned i rygsækken med den i stedet for det der. Hele hans mindset og hans måde at tilgå det her, altså den er slet ikke ligesom de andre. Må du prøve at komme op med dine ben på linje? Sådan her. Ja, du behøver ikke lægge så meget vægt foran. Ja. Men ja, op på linje med dem. Vi får den her lidt længere frem. Sådan der. Sådan her. Og så armen ind på siden. Hvis man ser rent kompetencemæssigt, niveaumæssigt, nu har du jo ikke gået til soldat hele dit liv. Ser du så nogle forskel på det, du præsterer i forhold til, hvad det generelt det de andre de præsterer? For eksempel hvis vi snakker skydning.
Ja, sidste gang, der synes jeg måske var et halvt skridt bagefter, men jeg synes stadig, skydning, det synes jeg godt, jeg kan have styr på. Må du gerne prøve at sætte det sådan her i stedet for? Sådan her. Ja, og så kan vejret op. Emil sagde, at man skulle gerne prøve at pege ind den her vej. Ja, præcis. Sikkerheden har vi kigget lidt omkring, og det er jo nok fordi, du har manglende våbenbetjening. Der har vi set, at der er nogle huller, hvor at vi er blevet lidt bekymret på dine vegne. Fordi du er bragt ind i det her med lynets hast. Du har jo ikke haft den samme forberedelsestid, så der er mange af de her situationer, dem har du ikke set. Så vi skal jo også sikre os, at der ikke sker noget uheldigt. Jeg synes, at du er en dygtig, ung mand, men når man skal have så mange flere ting med, fordi de er nye, så bliver man altså hæmmet i nogle andre ting. Og der skal man passe på, at der ikke er for mange ting, der kommer til at halve. Det er det bedste bare. Bønner, ikke? Solskin, og så bare fyre den af. Og når man så er god, så er det endnu sjovere. Og det er vi. Go! Kurset har nu været i gang i næsten 4 uger. 12 kursister er allerede afgået. Jeg kan ikke tillade, at du fortsætter. Mens der for de resterende 38 venter 4 hårde og udmattende uger, før de skal testes på den lange 10-døgns øvelse. Og her vil kun de bedste få lov til at fortsætte på anden halvdel af kurset, aspiranten. Og hvis kursisterne vil være blandt de bedste og komme med på 10-døgns øvelsen, så er nattens bagholdsøvelse en af de sidste chancer for at overbevise instruktørerne. I nat er det Bæst og hans egenskaber som fører, instruktørerne vil holde ekstra øje med. Det er en af dem, der tæller mange point. Så hvis man er i tvivl, om man har givet sig det, man skulle for at blive kvalificeret, har gået og gemt lidt nede i posen og tænkt, jeg venter lige. Jeg ser lige, om ikke jeg skal bruge mine kræfter på noget bedre. Så er det tidspunktet kommet til nu. Så er det nu, man skal bruge sine kræfter, og det er nu, man skal bruge sit overskud. Giv den alt, hvad den overhovedet kan trække, for det er her, det tæller. Det er det her, vi måler på. Okay? Hold 1, patrulje 1, forreste køretøj. Hold 2, nummer 2 køretøj. Vi har valgt Bæst som patruljefører, det har vi, fordi at det er den mest komplekse opgave, som vi laver her på patruljekurset. Og vi vil gerne have, at opgaven lykkes. Vi ser ham jo helt klart som et oplagt aspirant emne, så vi ved godt, at han kan lykkes med det, og vi ønsker at se, hvordan han håndterer den her lidt pressede situation. Bæst er fra min patrulje. En ung officer, han kommer lige fra patruljekadetkursus sidste år. Han er lidt uerfaren. Han skal lære at tro på sig selv, og jeg tror på, at når vi er over tid, så kommer vi til at se en udvikling med ham. Han skal have nogle udfordringer og lære at blive mere selvsikker. Talo her, BF, gentag signal, du går svært igennem skift. Opgaven for Bæst er at lede sin patrulje til at nedkæmpe en bilkolonne, der snart ankommer på sin planlagte rute gennem skoven. Mange af de opgaver, vi er ude at løse, er jo efterretningsopgaver, hvor vi er ude at samle informationer ind, der kan understøtte kampagnerne, der kører derude. Og det her eksempel kunne jo sagtens være, at vi ved, at der skal fragtes noget computermateriel eller noget andet dokument, som vi gerne vil have fat i, der kan fortælle os lidt omkring, hvordan vores modstandere og hvor de er henne. Så det er meget tæt på en realistisk opgave. Jeg vil gerne have, at du følger med Halo, hvor du prøver at oprette forbindelse til radioen sammen med ham. Efter adskillige timers planlægning og minutiøs forberedelse er kursisterne klar til angreb. Det er nu, patruljefører Bæst skal vise, at instruktørerne valgte rigtigt, da de satsede på ham. Bekræft. Køretøjer kommer fra vest. Angreb! Frem! To ryddet.
De her bag, hey! Nå, bagud. Sikringskøretøj nedkæmpet. Afvent. Jeg kan umiddelbart ikke se flere fjender bevæge sig dernede, hvis sikringskøretøjet skift. Det er modtaget slut. Efter en vellykket aktion vælger instruktørerne at presse kursisterne yderligere. De simulerer, at en af soldaterne er blevet ramt af et skud. Der bliver meldt om vådeskud. Og I borger, hvad kan være hos jer? Skal ja, Man har bedste. Jeg har det godt. Du har det godt? Jeg har det godt. Jamen, det er jo det vigtigste. Det skal vi også have. Det her, det er jo bare et arbejde. Nej? Det er det. Er der nogle ting, der er udfordret dig? Nu har du jo været her i 3 uger. Nu kan jeg jo heldigvis se, hvad alle instruktørerne har skrevet, ikke? Men er du perfektionist? Jeg har tidligere været meget. Har prøvet at skrue lidt af på det. Acceptere en 80% løsning nogle gange. Men vær opmærksom på, at opgaveløsning ikke må blive forhindret af, at det hele skal være perfekt. Der er jo tid og rum, hvor vi skal have løst vores opgave, ikke? Vi har en kollega, der er såret. Nu kommer vi kraftedeme med i gear. Det må ikke tage så lang tid. Har du temperament? Ja. Kan du styre det? Det vil jeg absolut mene. Okay. Jeg er meget rolig nede på jorden. Fordi det vi jo selvfølgelig også efterlyser, det er, kan du tænde ilden i øjnene sådan her? Altså, kan du tænde af? Det ligger i det. Det er, når du skal ind og løse opgaver. Så er det ligesom, når du går i boksringen. Så sidder man dernede. Man sætter sig lige ned og samler tankerne, fokuserer, og så løser man opgaven. Bagefter, så slapper man af igen og hygger sig. Mm. Er du god til at hygge dig også? Ja, det synes jeg absolut. Okay. Så du mener godt, du kan indgå i et team? Ja, det mener jeg. Godt. Bæst og hans patrulje er ved at få transporteret deres sårede kammerat frem til et planlagt opsamlingspunkt. Kursisterne har nu været presset til det yderste i snart 24 timer. Udfordringen for Bæst er at holde motivationen op hos folkene og sørge for, at vi kommer helt hen til pick-up. Vi er ikke sikre, før vi er kommet helt hen til pick-up, og vi er afsted ombord. Så der skal holde fokus. Det er et godt arbejde, Bæst. Der er ikke noget at være i tvivl om her. Jeg er faktisk tilfreds. Der var tidspres på, men vi løste opgaven. Og drengene, de arbejder så godt med den borg. Det er altid svært som fører at stille sig udenfor og forsøge at holde overblikket og ikke hjælpe til, mens man kan se, at de har det hårdt. Det er aldrig sjovt. Er der nogen, der har bemærkninger omkring den her patrulje, vi har været på her i nat? Og det er meget, meget få ting, som vi kan pege ud, som der er forkerte. Så han er sgu over dem der hele tiden. Han har også den udfordring, at han gerne vil rode sig med i det hele. Han skal ned og blande sig ned med, hvad NK skal lave. Så vil han også lige hjælpe radiomanden med at sende nogle signaler. Og han løber op til spejderne i stedet for at vente. Og det her, det er hans opgave. Den her, han lavede i nat, det var ham, der tog den her opgave på sig. Han ville sikre sig, at den blev en succes. Overordnet set, så går det den vej deroppe af. Godmorgen. Vi tager alt jeres udrustning, hvis I LMG-skytter, inklusive jeres C8, og så trækker jeg hen til den græsbane, der er foran idéen. Ofte er det jo sådan, at det farligste tidspunkt, det er, når opgaven lige er løst. Så slapper man af. Det er jo en succes. Og så ligger vi jo et pres på nogen. Og det kan man godt se, at der er nogen, der har nemmere ved at klare det pres. Andre, de er meget, meget trætte. Så det er også en måde at øve kursisten på at sige, hey, tingene går galt. Du skal være klar, uanset hvornår det er, og du skal være klar til at yde noget. Patruljekursus. Mål over Sjælland. Vi skal ud for en hurtig mars. Start, det er lige her, og mål, det er uden for kursuskontoret. Og det er individuelt. Det vil sige, der er ingen behov for psykisk førstehjælp eller skub i ryggen. Det er bare med selv at komme i mål hurtigst muligt. Go!
Vi kender alle sammen, hvor vores grænser er, men vi har altid en ressource, vi kan hive frem. Og den vil vi gerne se, at de evner at hive frem. Og det vil sige, at man begynder at kigge indad, og man virkelig bider tænderne sammen. Det gør ondt, og det skal det gøre, men man kan håndtere det. Og det er en god viden at have med videre, at jeg kan egentlig godt, selvom jeg tror, jeg ikke kan. Går dit køretøj i stykker, falder helikopteren ned, og du skal hen til et pick-up, så er der kun benene at komme afsted på. Og så er det, hvor meget kan jeg bide tænderne sammen. Og vi ser også nogen, de hænger lidt bagefter, men er det fordi, de er trætte, eller er det imellem ørerne, at det er galt? Det får vi et syn for her. Godt gået, Guld. Stop bare her. 52-20. Godt gået. 54-45. Godt gået. I får noget vand at drikke her, ikke? Og rygsækken af herovre ved de andre, så der slapper lidt af. Skide godt gået. (67-28). Er vi frisk? Nej. Er vi brændt ud? Får man ikke god. Og bliver der er ingen, der skal i mål alene. Nu skal vi lige finde ud af det. Er det dig, der giver evalueringen, eller mig? Det er dig. Okay, så bliver vi lige enige om det, ikke? Vel. Det er godt gået. Og nu tager I rygsækken af, lige drikker lidt vand, og så kommer der en instruks på, hvad der skal ske. Jeg starter lige med at indlede med kano. Ham blev jeg sgu sur på i dag. Jeg synes simpelthen, at han skal have et par kindheste, så han begynder at forstå, hvad vej det er, han skal gå. Så er alle hans gode idéer om at være smart i en fart, det gider jeg sgu bare ikke at se. Vi er nødt til at hjælpe ham til at adfærdsregulere lidt her, hvis han vil gå hele vejen. Selvom at, det er en individuel præstation. Man lader ikke nogen i stikken. Så du står nede i bunden af hullet nu og bliver ved med at grave det dybere. Hvad vil du gøre næste gang? Vil du gøre det samme i modsat til mine ordre, eller vil du gøre det, jeg siger? Jeg vil nok gøre det, du siger så. Kan du sige det lidt mere overbevisende, så jeg gider at kigge på dig her på det kursus her? Jeg gør det, du siger næste gang. Jeg stoler ikke engang på dig, men vi får se. Ja da. Sæt dig over. Hvis vi skal nå at redde ham ind på banen, så skal han til at forstå, at der er nogle spilleregler, han også skal spille efter. Ja. Og det er ikke bare et underholdningscirkus. Det duer ikke, hvis han kører hele vejen. Så er vi klar til selvtidsprøve nummer 3. Det er spring fra Jernbanebroen. Kig den anden vej. Ude fra toppen af bygningen derude med vinduerne. Fronten ind mod Limfjordsbroen. Og så i. Jamen selvtidsprøve, det er for at udvide deres mentale bevidsthed. Så de jo står aller stærkest den dag, de eventuelt går hen og bliver jægersoldater. Fordi der bliver der udfordringer, som er mange gange større, og hvor der skal meget mere mod og mandshjerte til. Så jo større selvindsigt de har omkring det, de har prøvet før, jo større chancer er der for, at de gør de ting, vi sætter dem til hurtigt og præcist. Specielt kursist nummer 36, Mono, skal klare prøven uden fejl, hvis han skal gøre sig forhåbninger om at fortsætte på kurset. Jamen, selvtillidsprøven her er jo ikke udfordringen i at springe ned herfra. Selvtillidsprøven her er, når de rammer vandet. Det skal give dem en indsigt i, at det, vi står og træner i svømmehallen, det hænger sammen med det, vi går ud og laver. Altså, når vi er på missioner andre steder, så er det jo vigtigt, at vi har et overskud, og det overskud skal gerne resultere i, at vi kommer frem til at løse opgaven, som vi er sat til. Mono, omkring. Go. Maxi omkring. Frem til kant. Go. Omkring. Jeg vil skyde på temperaturen i vandet omkring,
7 grader. Og det gør så, at kroppen den begynder at hyperventilere. Oven i det kolde vand, så har vi også udfordringen med strømmen her. Og det gør jo, at de kan ikke svømme direkte lige ind. Vi har bedt dem ramme et punkt inde på land. Og det gør jo også, at turen, som måske er herfra ind, 300-400 meter, den bliver måske 600-800 meter. Hvor nu? Du virker lidt presset, er du der? 50%. Modtaget. Kraftige armtag, kraftige benespark, så halverer du tiden, du lægger pladsen rundt her. Så så. Hans Jensen, 54 guld, melder klar til selvtidsprøve nummer 3. Sådan. Hans Chant, nummer 14, fast, med klar til selvtidsprøve nummer 3. Tak for det. Go! Mono, så vi tager ud. Er du sikker? Ja. Mono, kom med. Nej, du kommer også herhen. Kom herhen. Du køber dig, så får du noget. Herr Major, nummer 36 Mono, melder tilbage fra selvtillidsprøve nummer 3. Mono, var det godt? Javel. Maxi, hvorfor snød du? Det føler jeg ikke godt. Du fik et lift herovre, gjorde du ikke? Ikke ved min gode vilje. Nå, okay. Du tager lige 10 af hver herovre, eller sæt for at få et lift. Det lyder helt fair. Tak for det. Godt. Du tager også lige et sæt herovre for, Ja, tak. for at få varmen igen, ikke? Selvfølgelig. Det er godt. Tak for det. Tak med over. 7. Nej. 1, 2, 3, 4, 5. Tak, Anja. Det er godt. Op til de andre. Tak for det. Major, nummer 14, fast, med tilbage fra selvtidsprøve nummer 3. I kan lige stå og holde hinanden i hånden derovre også. Du tager lige et sæt derovre for at få varmen. Vel, tak for det, Major. Ja. Og jeg to der, I holder stadigvæk hånd, så kommer I bare herover. 5, 6. Nej, I holder jo hånd. Ja, sådan. Nå, vi starter her. Major, nummer 58, Halo, melder tilbage fra selvtidsprøve nummer 3. Godt, Halo. Skulle I ikke svømme herover? 8. Vi kunne heller ikke bunde derude. Hvorfor gik I så rundt dernede? Nej, der er lidt stramt der, Major. Okay, hvad så her er guld? Herr Major, 54 guld, melder tilbage fra selvtidsprøve nummer 3. Ja, det er sgu godt gået. Så må vi se, hvor I kan svømme også. Nu tager I lige sammen et sæt herover. I holder bare i hånd, mens I gør det. Okay? Tak for det. 8. Tak, Major. Det er godt. Tilbage og få noget tørt tøj på. 10. Og 1, og 2, og 6 der. Hej. Det er rigtig koldt ude. Yes, så kan jeg se smilet lidt tilbage på læberne. Og nu kan I se, hvorfor vi tager i svømmehallen for at træne. Det er således, vi kan klare sådan en situation, som vi har i dag. Og jeg tror, der er nogen, der er blevet bekræftet i, at de er der. Og nogen er nok også blevet bekræftet i, at de er godt på vej. Jeg er tilfreds med det, jeg har set. Så vel gennemført.
Så du bare plads i stolen, Mono. Nå, Mono, vi har haft snakken før, og vi prøver ikke at pakke det ind her. Vi tager bottom line up front. Det bliver afgang på kursus i dag. Fordi det fundament, du har, det er ikke godt nok til at bygge videre på endnu. Og derfor ser vi dig ikke være robust og uddannet nok til at stå med patruljemærket med så kort en indgang til det. Du kan rigtig mange andre ting, men jeg ser dig ikke som jægersoldat. Slå det ud af hovedet, og så kom videre, fordi det tror jeg, du får 1000 gange større succes med. Beklager, men det er desværre der, hvor vi er nået til. Det er 1,5 års træning, og en del af min fremtid, jeg synes, lidt har smidt væk. Det har altid ligget i en bevidsthed om, at der er elitesoldater, og at jeg gerne vil være en del af dem. Jeg har set mig selv som en af de bedste. Og det er også derfor, det gør, at det er en drøm, der er knust, at instruktørerne ikke ser det samme. Så det er rimelig træls. Godt. Nu har vi haft 6,5 uge med uddannelse. Vi er kommet kravlende godt op og lidt op ad stigen. Vi er kommet op på det, som vi mener er et sådan nogenlunde hæderligt niveau. Nu skal vi i gang med eksamen. Det er der, man kan spille sig på banen til at komme videre på aspiranten, og man kan også spille sig i holdet. Eksamen er en fest for den flittige elev og den dygtige elev. Hvis man er sådan lidt halvdårlig, så bliver det bare et helvede. Og så bliver det bare et spørgsmål, at man bare skal overleve den der øvelse Planetoge, som jeg kommer i gang med lige om lidt, og give øvelsesbestemmelser til. Og der bliver måske nogle enkelte af jer, der kommer til at tænke, fuck, det her det er bare et helvede. Jeg skal bare overleve. Men I skal nyde det. I skal nyde det for fuld hammer, og skal give den fuld gas. Hvis man er i tvivl om det kan svare sig lige at snyde lidt eller noget her de næste par uger, så er det klokkeklare svar. Det kan det ikke. Man kan indtil den sidste dag på øvelsen blive sparket direkte ud på røv og albuer, hvis vi tager i at snyde. Eller lyve for den sags skyld. For hvis vi ikke kan stole på folk, guess what? Så kan vi heller ikke bruge dem. Vi er nået til finalen, så der er meget på spil for den. Jeg vil være lidt træt, ikke? Jeg håber, vi skal ind og sove nu her. Jeg gider ikke at have, at I kyler ting ud af helikopteren. Og jeg gider slet ikke at høre på rygsvømning og forklare mig røv. Er det forstået? En. 2. Husk at tjekke mit affald. Husk at tjekke mit affald. Kom ud og ned.